jewelry shine, it's so bright. Strawberry champagne on us. Lucky for you, that's what I like. When friends becomes et eller andet. Et eller andet. Oh fuck, du blev dænget. Der er en det hus. Boys. Det er også Pelle, ja, altså. Hold ud, vi er på. Ja, man. Ej. Max dollar tegn. Hey! Oh, what the fuck? Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Ikke længere steady. Ej, det var... Ej, jeg stunner mig selv. Jeg kædede dig. Run, Forrest, run! What goes on? Oh shit. Ej, der sidder en fremmed i min bil! Jeg tager den. Der er også en der! Ej! Han er hoppet ud, fuck. Gå så op. Nej, nu dør CK. Nej, jeg skulle bare gjort ligesom CK gjorde før, bare skudt på din face. Krop den til. Der går en dernede. Der går helt lige for over for os. Er jeg helt dernede, ikke? Nej, lige der. Blind eller hvad, Mathias? Jeg er lidt seriøs, mand. Damn, it feels good to be a gangster. Og du skal lige der, mand. Står han bare lige sådan, at der er jo kat. Og du står derop. Der er ikke nogen hjælp med at skifte det. Jeg har ramt en af dem mega meget med Magnum. Bilen er også ved at gå helt fuck. Jeg fik ikke den her bagne. Hvad sker der, man? Jeg healer lige, ikke? Den anden, han er deroppe et eller andet sted. Ja, ja. Der var to. Lad os lige helt færdigt, så skal vi køre op. Og nok ham. Fanden. Åh, han havde kronen på os nu. Prøv lige at overveje, jeg fik en med one shot, altså med Magnum. Det er fandme snille, hva'? Lige to, så ikke, så er jeg klar. Han er stadig hand up. Ja. Okay, det kunne jeg lige skulle lade reload min Han er ramt i hovedet, ham der. Han har ingen hjelm. Vi har brugt bare Magnum på dem, den er for gode på. Skat. Fælde med Natalie. Skal du lige skat? Nej, jeg skal til at sige, skal jeg lige challenge ham eller hvad? Sødt. Der er sådan noget det. Er klar til Nateco? Free Nateco, kom her. Hey! Han er ramt igen af mig i hovedet. Jeg lykker. Jeg får ham ud derfra. Det var ikke sjovt. Jeg håber han lige havde peaked, så ding! Jeg skal lige have noget mere. Lol, jeg har fået 4 kills, hvad fanden sker der? Lad os lige køre op og se deres items. GG lads. Væk ham. Lol, okay. Hvor er den anden henne? Ved du ikke, han kørte hernede? Ja. Lad os bare komme hen bag træet. Han kørte dernede, Matt, lige nede ved pladsen dernede. Hvis jeg tror, kigger rigtigt, tror jeg faktisk den. Jeg tror, den kom på... Ja, han er derovre! Ja. Jeg bliver lige nødt til at hilde, Matt. Den.
Jeg har armoren. Jeg skal nok tage ham. Fik ham. Nice. Jeg har den 500 jæger skud på sig, men jeg tager lige 100 mere, bare lige på at være sikker. Det er godt spil af den. Hvad er væk? Åh, oh, der er en mere! Der er en mere, man! Fuck, sker der? Fuck, kommer han frem? Fuck, kommer han frem? I'm talking trips to Puerto Rico. Say the word and we go.